Mysteriet i kirken Elektrikeren. Marcus Silvers spor stoppede brat, da det ramte noget metallisk bag garagevæggen. Han rynkede panden, slukkede boremaskinen og rettede lommelygten mod hullet, han havde lavet. Pastor Henry, er de sikre på, at der ikke er installeret noget herinde? Råbte Marcus til den 65-årige mand, der nervøst observerede fra den anden side af garagen. Pastoren slugte svært. Nej, ikke så vidt jeg husker. Marcus udvidede hullet med hænderne og fjernede stykker af gipsplader. Hans lommelygte oplyste noget, der fik ham til instinktivt at trække sig tilbage. En blå og hvid nummerplade, delvist synlig bag den falske væg. JKL 420, mumlede han og læste tallene højt. Pastor Henry blegede. Det var de samme tal, han havde husket i 14 år. Mandag morgen den 15. marts 1995 begyndte som en hver anden i den rolige by Cedar Falls i Iowa. Solen steg langsomt op over de simple huse i Oak Street-kvarteret, hvor Baptist Hope Church rejste sig beskedent mellem middelklasse hjem. Marcus Silver, en 34-årig elektriker, parkerede sin gule varevogn foran templet kl. 7:30 om morgenen. Han var blevet hyret af pastor Henry Cardwell til at installere nye stikkontakter i garagen ved siden af kirken, et projekt, som den religiøse leder havde udskudt i måneder. Godmorgen, pastor Henry, hilste Marcus på den tynde 65-årige mand, der ventede på ham ved porten. Pastoren bar sin traditionelle hvide skjorte og sorte bukser, men Marcus bemærkede, at hans hænder rystede let, da han åbnede låsen. Godmorgen, Marcus. Tusind tak, fordi du kom så tidligt, svarede pastoren og undgik direkte øjenkontakt. Garagen er her ved siden af. Som jeg sagde i telefonen, har jeg brug for mindst 6 nye stikkontakter til kirkens lydudstyr. Marcus fulgte pastoren gennem en lille korridor, der forbandt hovedbygningen med garagen. Rummet var mørkt med lugt af muggenhed og akkumuleret fugt. Da pastoren tændte lysstofrøret, observerede Marcus området, cirka 40 kvadratmeter med murede vægge malet hvide, nogle fugtighedspletter i loftet og bunker af genstande dækket af støvede præsendinger. Hvor længe har de ikke brugt denne garage, spurgte Marcus og bemærkede det tykke lag støv på gulvet. Et par år eller 3, svarede pastor Henry hurtigt. Jeg bruger den hovedsageligt til at opbevare julepynt og gammelt kirkeudstyr. Marcus begyndte at undersøge væggene og testede med en bærbar metaldetektor for at lokalisere eksisterende ledninger. Han arbejdede metodisk og markerede de ideelle punkter for de nye elektriske installationer. Alt forløb normalt indtil omkring kl. 10:15, hvor hans spor ramte noget uventet. Det er mærkeligt, mumlede Marcus og slukkede boremaskinen. I løbet af over 15 års erfaring kendte han godt lydene og modstanden fra forskellige materialer. Det var ikke beton, træ eller rør. Det var noget metallisk, fladt og omfattende. Nogle problemer, spurgte pastor Henry og nærmede sig med et spændt udtryk. Det ser ud til, at der er noget metallisk herinde, forklarede Marcus og udvidede hullet med hænderne. Måske en gammel kanal, eller hans stemme døde hen, da lommelygten delvist oplyste en blå metaloverflade. Marcus' hjerte accelererede. Det var ikke en kanal, det var karosseriet på et køretøj. Pastor, er de sikre på, at der ikke er installeret noget herinde? Gentog Marcus, hans stemme fyldt med voksende mistanke. Pastor Henry forblev tavs i et langt øjeblik og observerede Marcus udvide hullet i væggen. Da elektrikeren formåede at oplyse indersiden bedre, så de begge tydeligt. Det var bagsiden af en bil, og i den nederste del, delvist synlig, var der en blå og hvid nummerplade fra Iowa. JKL 429, læste Marcus højt. Pastor Henry følte sine ben svækkes. De tal var indgraveret i hans hukommelse i 14 år. De tilhørte nummerpladen på den blå Ford Escort, der tilhørte Rivers-familien, Anthony, Mary og deres 2 børn, Rachel og Bobby, som var forsvundet mystisk i juli 1971. Jeg er nødt til at ringe til politiet, sagde Marcus og tog sin mobiltelefon op af lommen. Nej, udbrød pastor Henry højere, end han havde tænkt. Det vil sige, måske er det bedre, at vi først kontrollerer, om det virkelig er en bil. Det kan være skrot, noget byggemateriale. Marcus så direkte ind i pastorens øjne for første gang den morgen og brød sig ikke om det, han så. Nervøsitet, overdreven sved på panden, rystende hænder. Det var tegn, han genkendte fra dengang. Han hjalp politiet som uofficiel ekspert i bilforsikringssvindel. Med al respekt, pastor Henry, men jeg er nødt til at gøre det rigtige. Hvis der er en bil muret inde her, skal det undersøges. Marcus ringede 911, mens pastoren observerede i tavshed, hænderne foldet bag ryggen og viskede det, der syntes at være desperate bønner. Kapitel 2. Rivers-familien. Rivers-familien var begejstret den søndag morgen den 12. juli 1971. Anthony Rivers, en 38-årig bogholder, justerede sit marineblå slips, mens han observerede sin kone Mary, 35 år, kæmme det lange, kastanjebrune hår på 8-årige Rachel. Far, må jeg tage min bamse med til kirke? Spurgte 6-årige Bobby og holdt en lille brun teddybjørn. Selvfølgelig, søn, men du skal være stille under gudstjenesten, svarede Anthony og rettede drengens butterfly. Familien havde gået i Baptist Hope Church i 3 år, siden de flyttede til Cedar Falls. Anthony havde fået job i byen som
hovedbogholder, og Mary arbejdede som grundskolelærer på den kommunale skole. De var respekteret i samfundet, kendt for deres punktlighed, religiøse engagement og den eksemplariske opdragelse, de gav deres børn. Den specifikke morgen havde pastor Henry annonceret et særligt program efter gudstjenesten, en picnic for familier på en farm tilhørende et medlem af menigheden, beliggende omkring 30 kilometer fra byen. Anthony og Mary havde tilbudt sig at hjælpe med transport af andre medlemmer, der ikke havde eget køretøj. Kære brødre og søstre, annoncerede pastor Henry fra prædikestolen efter den afsluttende bøn. Jeg vil gerne minde om, at broder Anthony og søster Mary generøst har tilbudt at køre broder Joshua og hans kone til broder Sebastians farm. Må Gud velsigne dem for denne gavmildhed. Menigheden klappede. Joshua Adams, en 45-årig mand, der for nylig var ankommet til byen, var begyndt at gå i kirken for bare 2 måneder siden. Han var stille, indadvendt, sagde han arbejdede med salg, men ingen vidste præcist, hvad han solgte eller til hvem. Efter gudstjenesten organiserede familierne sig på kirkens parkeringsplads. Anthonys blå Ford Escort var parkeret i skyggen af et æbletræ. Det var familiens stolthed, købt brugt, men i fremragende stand med kun 45.000 kilometer på tælleren. Broder Anthony, tusind tak for køreturen, sagde Joshua og nærmede sig med en tynd kvinde med nervøst udseende. Dette er min kone Linda. Det er en fornøjelse at hjælpe, svarede Anthony og trykkede Joshuas hånd. Vi har masser af plads. Børnene er små. Mary bemærkede noget mærkeligt ved Joshuas kone. Kvinden undgik øjenkontakt, holdt hovedet nede og svarede på samtaleforsøg med enstavelsesord. Hun virkede skræmt, men Mary tilskrev det naturlig generthed. Bilkonvojen forlod kirken omkring kl. 13:30. Pastor Henry kørte forrest i sin hvide Volkswagen Beetle, fulgt af 3 andre køretøjer. Anthonys blå Ford Escort lukkede rækken og transporterede Rivers-familien og parret Joshua og Linda. Broder Sebastians farm lå ved en grusvej, omgivet af tæt skov og små bække. Det var et perfekt sted til en familiepicnic. Det havde et simpelt hus, en artesisk brønd, nogle frugttræer og masser af plads til børnene at lege. Familierne ankom omkring kl. 14:15 og begyndte straks at organisere picnicen. Kvinderne spredte tæpper under træerne, mens mændene organiserede stole og begyndte at forberede en improviseret grill. Børnene løb frit og legede fangeleg og gemmeleg. Hele eftermiddagen observerede pastor Henry diskret Joshua og hans kone. Der var noget ved den mand, der generede ham, men han kunne ikke identificere hvad. Måske var det måden, han observerede de andre familier på, som om han studerede dem. Eller måske var det måden, hans kone altid forblev mindst 3 meter væk fra ham. Omkring kl. 17:00, da solen begyndte at dale, bemærkede pastor Henry, at Joshua var forsvundet. Han ledte efter ham på farmen, men kunne ikke finde ham. Broder Sebastian, kaldte pastoren på farmens ejer. Har du set broder Joshua? Nu hvor du siger det, pastor, så jeg ham gå mod skoven for omkring 20 minutter siden. Jeg troede, han skulle på toilettet. Pastor Henry følte kulde i maven. Han gik hen til, hvor Linda sad alene på en plastikstol og observerede børnene lege. Søster Linda, hvor er din mand? Kvinden løftede øjnene for første gang den dag, og pastor Henry så ren terror i hendes ansigt. Han sagde, han skulle løse noget, hviskede hun, hendes stemme næsten uhørlig. Hvad slags ting? Linda så sig nervøst omkring, som om hun frygtede at blive hørt. Pastor, hviskede hun, jeg er nødt til at tale med dem privat. Det handler om min mand. Han er ikke den, han udgiver sig for at være. Før pastor Henry kunne svare, ekkoede skrig fra skoven. Det var terrorskrig, der kom fra den retning, hvor Joshua var forsvundet. Alle ved, picnicen stoppede det, de lavede, og vendte sig mod skoven. Anthony, det var Marys stemme, desperat. Anthony, hjælp mig. Pastor Henry og andre mænd løb mod skrigene. Omkring 200 meter inde i skoven fandt de en foruroligende scene. Mary lå på jorden med blodigt ansigt og prøvede at beskytte Rachel og Bobby, der græd desperat. Anthony lå nogle meter væk, bevidstløs, med et sår i hovedet. Hvad skete der? Råbte pastor Henry og knælede ned ved siden af Mary. Det var Joshua, holkede hun. Han fulgte os herhen. Han sagde, han havde brug for vores bil. Anthony prøvede at stoppe ham, og han slog Anthony i hovedet med en sten. De andre mænd hjalp med at bære Anthony tilbage til farmen, mens pastor Henry trøstede Mary og børnene. Da de nåede picnicområdet, opdagede de, at Linda også var forsvundet. Hvor er Ford Escorten? Råbte nogen. Alle vendte sig mod, hvor bilerne var parkeret. Den blå Ford Escort var der ikke længere. Han tog vores bil, græd Mary. Og huskølerne var i handskerummet. Gud hjælpe mig. Hvad skal vi gøre? Pastor Henry tog initiativet til at organisere hjælp. Sebastian havde en fastnettelefon i huset, og han ringede til politiet i Cedar Falls. Han organiserede også transport af Rivers-familien tilbage til byen i en anden kirkemedlemsbil. Anthony genvandt bevidstheden under turen, men var desorienteret og havde en let hjernerystelse. På hospitalet bekræftede han Marys version. Joshua havde angrebet dem i skoven, stjålet bilen og var flygtet med sin kone. Politiet i Cedar Falls, ledet af detektiv
detektiv Charles Mendoza indledte straks en efterforskning. De opdagede, at Joshua Adams var et falsk navn. Der var ingen registreringer af ham nogen steder. Hans kone, Linda, syntes heller ikke at eksistere officielt. De er sandsynligvis kriminelle fra andre stater, forklarede detektiv Mendoza til pastor Henry og Rivers-familien dagen efter. De brugte kirken til at infiltrere samfundet og identificere mål. Bilen er sikkert langt væk nu. Plakater med beskrivelsen af den blå Ford Escort, nummerplade JQL 429, blev spredt i hele regionen. Beskrivelsen af Joshua blev transmitteret til politistationer i nabostater. Men ugerne gik uden spor. Rivers-familien var dybt rystet. Anthony udviklede søvnløshed og angstanfald. Mary begyndte at få konstante mareridt. Børnene, traumatiserede, stoppede med at lege normalt og blev indadvendte. Pastor Henry, sagde Anthony i en privat samtale 2 uger efter hændelsen: "Jeg overvejer at flytte fra byen. Mary kan ikke længere sove i fred, og børnene, de er bange for at forlade huset. Jeg forstår fuldstændig, broder Anthony. Men er du sikker på, at det er den bedste beslutning? Kirken er din familie. Vi vil hjælpe jer med at overvinde dette." Anthony rystede trist på hovedet. "Tak, pastor. Men hver gang vi ser på kirken, husker vi på det, der skete. Jeg er nødt til at tage min familie til et sted, hvor de kan føle sig sikre igen." I august 1971, præcis en måned efter røveriet, flyttede Rivers-familien fra Cedar Falls. Anthony havde fået en overførsel til at arbejde i Des Moines byråd. De solgte huset hurtigt til en pris under markedsprisen, ivrige efter at starte forfra et andet sted. Kapitel 3. Efterforskningen. Korporal Robert Johansson, 28 år, modtog opkaldet fra centralen kl. 10:47. "Korporal Robert, vi har en mærkelig anmeldelse i Baptist Hope Church, Oak Street 245. En elektriker har fundet, hvad der ligner et køretøj muret inde i en garage." Robert sukkede. Mærkelige sager var hans uofficielle speciale på Cedar Falls politistation. Som en af de få betjente med fuldført universitetseksamen, jurist fra University of Iowa, blev han ofte tildelt hændelser, der krævede mere efterforskning end handling. "På vej", svarede Robert, tog sin kasket på og justerede sit hylster. Da Robert ankom til Baptist Hope Church, fandt han Marcus Silver ventende på fortovet og nervøst ryge en cigaret. Elektrikeren forklarede hurtigt situationen, viste hullet i garagevæggen og pegede på den delvist synlige nummerplade. "JQL 429, noterede Robert i sin notesbog. "Og pastoren, hvor er han?" "Han sagde, han skulle hente en speciel nøgle for bedre at åbne garagen", svarede Marcus. "Men det var for over en time siden. Jeg synes, det er mærkeligt, at han er væk så længe." Robert gik hen til hullet i væggen og oplyste indersiden med sin officielle lommelygte. Der var ingen tvivl, det var siden af en bil, sandsynligvis en mellemstor sedan, blå farve, og nummerpladen var ægte, ikke en efterligning eller spøg. "Har du nogle tungere værktøjer?" spurgte Robert Marcus. "Jeg er nødt til at udvide dette hul for at se bedre. Jeg har en lille slæggehammer i varevognen." Sammen udvidede de forsigtigt åbningen i væggen. Med hvert stykke gipsplader, de fjernede, blev flere detaljer om køretøjet synlige. Det var bestemt en blå Ford Escort, model sandsynligvis fra slutningen af 70'erne eller begyndelsen af 80'erne. "Korporal Robert", sagde Marcus og stoppede med at arbejde et øjeblik. "Jeg kender den nummerplade." Robert løftede hovedet, interesseret. "Hvad mener du?" "Min familie boede her i 1979. Jeg var 20 år dengang. Jeg husker plakater spredt rundt i byen, der søgte efter en blå Ford Escort med præcis den nummerplade. En familie var blevet røvet og bilen stjålet." Roberts mave snørede sig sammen. Hvis Marcus havde ret, var det ikke bare en forladt bil. Det var bevis for en forbrydelse, der skete for 14 år siden. "Husker du familiens navn?" Marcus krassede sig i hovedet og koncentrerede sig. "Rivers, tror jeg." "Ja, Rivers-familien. Faderen arbejdede i byen, bogholder eller noget lignende. De flyttede kort efter røveriet." Robert følte, at han var på randen af at opdage noget meget større, end han oprindeligt havde forestillet sig. Han besluttede at udvide hullet i væggen endnu mere, denne gang med fokus på bilens forpart. Da han formåede at oplyse forruden, trak Robert sig instinktivt tilbage. Der var noget på førersædet. Noget, der lignede: "Marcus, jeg er nødt til at bede dig om at forlade garagen nu", sagde Robert med fast stemme. "Og lad ikke nogen komme ind her." "Hvorfor? Hvad så du?" "Bare gør, som jeg beder om. Jeg kalder forstærkning." Robert forlod garagen og ringede straks til stationen. "Central. Her er korporal Robert. Jeg har brug for detektiv Mendoza i Baptist Hope Church øjeblikkeligt. Og kald retsmedicinerne. Vi har et muligt mord." Mens han ventede på forstærkning, besluttede Robert at lede efter pastor Henry. Manden var forsvundet i præcis det øjeblik bilen blev opdaget, hvilket ikke var en gunstig tilfældighed for ham. "Marcus, ved du, hvor pastoren bor?" "Ja, på gaden bag kirken. Gult hus med grøn port." Robert gik 2 blokke, indtil han fandt det beskrevne hus. Det var en simpel bolig, velvedligeholdt, med en lille have foran. Han bankede på døren, men ingen svarede. Han gik rundt om huset og fandt bagdøren åben. "Pastor Henrys", kaldte Robert og gik forsigtigt ind. "Politi, jeg er nødt til at
tale med dem. Huset var stille. Robert gik metodisk gennem rummene. Stue, køkken, 2 soveværelser, et badeværelse. Alt var organiseret rent, men med tegn på, at nogen var gået hurtigt. I rummet, der syntes at blive brugt som kontor, fandt Robert noget for uroligende. En åben papkasse på gulvet med dokumenter spredt omkring. Det var avisudklip, alle relateret til forsvindinger og uopklarede forbrydelser i regionen. Et af udklippene fangede hans opmærksomhed. Det var fra juli 1971 fra den lokale avis. Familie lider røveri under kirkepicnic, stjålet blå Ford Escort. Robert læste hurtigt artiklen. Rivers-familien, Anthony, Mary, Rachel og Bobby, var blevet angrebet af en mand ved navn Joshua Adams under en picnic organiseret af Baptist Hope Church. Manden havde stjålet familiens blå Ford Escort og var flygtet med en kvinde identificeret kun som Linda. Interessant, mumlede Robert. Pastor Henry havde gemt udklippet i 14 år. Hvorfor? Mens han fortsatte med at undersøge papirerne, fandt Robert noget endnu mere foruroligende. En håndskreven liste med navne og adresser. Han genkendte nogle navne. Det var familier, der var flyttet fra Cedar Falls gennem årene. Ved siden af hvert navn var der noter om løste problemer eller nødvendige overførsler. Rivers-familiens navn var øverst på listen med en note ved siden. August 1971. Problem definitivt løst. Robert følte kuldegysninger. Han begyndte at have mistanke om, at pastor Henry vidste meget mere om Rivers-familiens forsvinding, end han havde indrømmet for 14 år siden. Lyden af nærmende sirener bragte ham tilbage til virkeligheden. Robert puttede nogle af de mest relevante dokumenter i lommen og forlod huset, låsede døren bag sig. Da han kom tilbage til kirken, fandt han detektiv Charles Mendoza, den samme, der havde efterforsket den oprindelige sag i 1981, undersøge bilen i garagen. Mendoza var nu 52 år, gråhåret, men opretholdt stadig den imponerende holdning. Robert, Mendoza hilste på ham. Fortæl mig alt, hvad du har opdaget. Robert berettede hele hændelsesforløbet, fra det første opkald til sin efterforskning i pastorens hus. Da han nævnte dokumenterne, han havde fundet, rynkede Mendoza brynene. Har du de papirer med dig? Robert overrakte udklippene og listen over navne. Mendoza undersøgte alt nøje. Hans udtryk blev mere og mere alvorligt. Robert, jeg husker denne sag perfekt. Det var en af de første efterforskninger, jeg ledede som hoveddetektiv. Dengang troede vi, at Joshua Adams var en kriminel udefra, der brugte kirken til at identificere mål. Og nu begynder jeg at have mistanke om, at Joshua Adams måske aldrig eksisterede. Mendoza gik hen til bilen i garagen og oplyste indersiden igen. Robert, så du hvad der er på førersædet? Jeg så noget, men kunne ikke tydeligt identificere det. Det er knogler, menneskelige knogler. Og efter størrelsen og positionen vil jeg sige, det er mindst 2 personer, måske flere. Robert følte sin mave vende om. Hele familien. Det er meget sandsynligt, vi får brug for et komplet retsmedicinsk hold til at fjerne bilen og undersøge resterne ordentligt. Retsmedicineren ankom omkring kl. 14:30, fuldt af et teknisk hold med specialudstyr. Dr. Fernando Peterson, retsmediciner i 20 år, undersøgte køretøjet foreløbigt uden at flytte det. Detektiv Mendoza, sagde Dr. Peterson efter sin indledende analyse. Jeg kan bekræfte, at der er rester af mindst 4 personer inde i dette køretøj. Efter størrelsen af knoglerne vil jeg sige, det er 2 voksne og 2 børn. Hele familien, mumlede Robert. Præcis, og der er noget endnu mere for uroligende. Baseret på nedbrydningsmønstrene og kroppenes position, døde disse mennesker ikke i en ulykke eller et hurtigt mord. De blev placeret i bilen i live og efterladt til at dø. Stilheden, der fulgte, blev kun brudt af lyden fra det tekniske udstyr, der blev forberedt. Robert følte et voksende raseri tage kontrol over ham. Hvis hans mistanker var korrekte, havde pastor Henry myrdet en hel familie og derefter løjet for samfundet i 14 år, mens han foregav at være en gudfrygtig mand. Dr. Peterson, spurgte Mendoza, hvor lang tid har du brug for at fjerne line og behandle gerningsstedet? Mindst 6 timers omhyggeligt arbejde. Jeg kan ikke bare trække bilen ud af væggen. Jeg er nødt til at dokumentere positionen af hvert knogle, indsamle beviser, kontrollere, om der er andre relevante materialer. Perfekt. Robert, du bliver for at koordinere beskyttelsen af gerningsstedet. Jeg organiserer søgningen efter pastor Henry. Mens det tekniske hold arbejdede, brugte Robert tiden på at interviewe Marcus Silver mere detaljeret. Elektrikeren bekræftede, at pastor Henry havde virket ekstremt nervøs fra det øjeblik, han ankom den morgen. Korporal Robert, sagde Marcus, der er noget, jeg ikke nævnte før. Da jeg begyndte at udvide hullet i væggen, tilbød pastor Henry mig penge for at stoppe arbejdet. Hvor mange penge? $500. Han sagde, han havde ændret mening om den elektriske installation og ville betale mig det fulde beløb, selv uden at udføre arbejdet. Robert noterede denne information. Det var endnu et bevis på pastorens mistænkelige adfærd. Omkring kl. 16:00 vendte Mendoza tilbage med foruroligende nyheder. Robert, vi formåede at lokalisere pastor
Henry. Han blev fundet død i sit hus for en time siden. Død? Hvordan? Tilsyneladende selvmord. Hængning. Han efterlod et brev, hvor han tilstod alt. Robert følte en blanding af lettelse og frustration. Lettelse, fordi sagen var blevet løst hurtigt. Frustration, fordi de ikke kunne afhøre pastoren for fuldt ud at forstå hans motiver. Må jeg se brevet? Mendoza overrakte et ark håndskrevet papir. Håndskriften var rystende, tydeligt skrevet af nogen i ekstrem emotionel tilstand. Jeg kan ikke længere leve med vægten af det, jeg har gjort. I juli 1951 myrdede jeg Rivers-familien. Anthony, Mary, Rachel og Bobby. Jeg opfandt historien om Joshua Adams for at dække over min forbrydelse. Jeg murede bilen ind i kirkens garage for at skjule ligene. I 14 år prædikede jeg om kærlighed og tilgivelse, mens jeg skjulte den største synd, nogen kan begå. Måtte Gud tilgive mig, for jeg kan ikke tilgive mig selv. Pastor Henry Cardwell. Robert læste brevet 2 gange. Noget passede stadig ikke helt sammen. Detektiv. Brevet forklarer ikke motivet. Hvorfor skulle han dræbe en hel familie? Vi får måske aldrig sikker vished. Men jeg har en teori baseret på det, vi fandt i hans hus. Mendoza viste en mappe, han havde taget fra pastorens hus. Den indeholdt kirkens finansielle dokumenter fra de sidste 15 år, og tallene afslørede en foruroligende historie. Robert, det ser ud til, at pastor Henry havde underslået penge fra kirken i årtier. Små beløb i begyndelsen, men som gradvist steg. I 1971 nåede underslæbet allerede tusinder af dollars om måneden, og Rivers-familien fandt ud af det. Anthony Rivers var bogholder i byen, men lavede også ekstra arbejde. Vi fandt i pastorens hus korrespondance, der viser, at Anthony var blevet hyret til at lave en uformel revision af kirkens finanser. Robert begyndte at forstå. Anthony opdagede ordningen og konfronterede pastoren. Præcis. Og pastor Henry, desperat for at beskytte sit ry og position, besluttede at eliminere den eneste person, der kendte hans finansielle forbrydelser. Men hvorfor dræbe hele familien? Fordi de alle var sammen ved piknikken, da konfrontationen skete. Mary og børnene var vidner til alt. Han havde ikke noget valg fra hans synspunkt, andet end at eliminere alle vidner. Det retsmedicinske hold arbejdede indtil kl. 22.00 for omhyggeligt at fjerne alle de dødelige rester fra Ford-eskorten. Dr. Peterson bekræftede, at det var 4 personer, 2 voksne og 2 børn, og at alle var døde af kvælning, sandsynligvis låst inde i bilen og efterladt til at dø. Det er en forfærdelig død, forklarede Dr. Peterson til Robert og Mendoza. De må have overlevet i flere timer, måske endda dage før de bukkede under for manglen på luft. Robert følte kvalme ved at forestille sig den terror, Rivers-familien må have oplevet i deres sidste øjeblikke. 4 uskyldige mennesker, inklusive 2 børn, dræbt af grådighed og fejhed. Detektiv, spurgte Robert, hvordan vil vi gå frem nu? Pastoren er død, men vi skal give regnskab til samfundet. Vi gør det på den rigtige måde, svarede Mendoza og puttede dokumenterne i en officiel mappe. Først kontakter vi myndighederne i Des Moines for at lokalisere Rivers-familiens pårørende. De fortjener at kende sandheden og få en værdig begravelse for deres kære. Og kirken? Kirken får brug for en ny pastor, men før det laver vi en komplet undersøgelse af finanserne. Hvis pastor Henry stjal penge fra menigheden i 14 år, har medlemmerne ret til at vide det. Næste morgen, den 16. marts 1995, spredte nyheden om Rivers-familiens mord sig gennem Cedar Falls som ild i tørt græs. Baptist Hope Church blev forseglet af politiet, og mange medlemmer af menigheden samlede sig foran templet, grædende og bedende. Mrs. Dorothy Williamson, 78 år gammel, som havde gået i kirken i 30 år, opsummerede samfundets følelser. Pastor Henry døbte mine børnebørn, forestod min datters bryllup, trøstede os i svære tider. Hvordan kan et menneske gøre så meget godt og så meget ondt på samme tid? Robert brugte de følgende dage på at hjælpe med den supplerende efterforskning. De opdagede, at pastor Henry havde underslået mere end $200,000 fra kirken gennem årene. Penge, der skulle have været brugt på renoveringer, sociale programmer og hjælp til de trængende. Det mest ironiske, kommenterede Robert til Mendoza, er, at hvis han bare havde tilstået tyveriet i 1981, ville han sandsynligvis have mistet sit job, men ikke være gået i fængsel. Kirken kunne endda have tilgivet, men han valgte at dræbe 4 uskyldige mennesker for at skjule sin grådighed. Den 22. marts, en uge efter opdagelsen, fik Rivers-familien endelig den begravelse, de fortjente. Pårørende fra Des Moines rejste til Cedar Falls sammen med hundredvis af mennesker fra samfundet, der ønskede at betale deres sidste respekt. Margaret Collins, Marys kusine, talte ved vogten. De var gode mennesker, som troede på det bedste i folk. De forestillede sig aldrig, at nogen, de stolede så meget på, kunne forråde dem så grusomst. Cedar Falls lille kommunale kirkegård modtog 4 nye grave side om side. De simple gravsten bar navnene Anthony Rivers, Mary Rivers, Rachel Rivers og Bobby Rivers, efterfulgt af indskriften Familie forenet i livet og evigheden 1991-1995. Under begravelsen observerede Robert Marcus Silver
Silver nærme sig gravene med en buket hvide blomster. Elektrikeren var dybt rystet over at have været instrumentet for opdagelsen af sandheden. Korporal Robert, sagde Marcus, jeg bliver ved med at tænke, hvis jeg ikke havde lavet det hul i væggen, ville de have været skjult for evigt. Marcus, du gjorde det rigtige. Nogle gange tager sandheden tid at komme frem, men den finder altid en vej. Baptist Hope Church forblev lukket i 3 måneder. Da den endelig genåbnede under ledelse af en ny pastor fra Des Moines, blev der installeret en mindeplade i haven foran templet til minde om Rivers-familien Anthony, Mary, Rachel og Bobby, som var ofre for en forfærdelig forbrydelse i juli 1981. Må deres liv tjene som en påmindelse om, at vi altid skal søge sandhed, retfærdighed og tilgivelse. Denne kirke forpligter sig til at ære deres minde gennem handlinger af kærlighed og tjeneste til samfundet. Robert blev forfremmet til sergent 3 måneder senere, som anerkendelse for hans eksemplariske håndtering af sagen. Han fortsatte med at tjene i Cedar Falls og blev en reference i komplekse efterforskninger. Den blå Ford Escort blev ødelagt efter afslutningen af alle retsmedicinske undersøgelser, men dens opdagelse havde ændret mange menneskers liv for evigt. Det bragte afslutning til Rivers-familiens pårørende, forsinket retfærdighed for ofrene og en hård, men nødvendig lektion for hele samfundet. Marcus Silver var aldrig mere i stand til at arbejde i kirker. Hver gang han så et religiøst tempel, huskede han på det. Han havde opdaget den martsmoring. Men han vidste også, at han havde gjort det rigtige, og at 4 uskyldige mennesker endelig havde fundet fred. I arkiverne på Cedar Falls politistation blev Rivers-familiens sag officielt lukket i maj 1995. Men deres historie blev en lokal legende, en påmindelse om, at selv på de steder, hvor vi mindst forventer det, kan ondskab skjule sig i årevis, indtil nogen modig nok beslutter sig for at gøre det rigtige. Detektiv Mendoza, kort før han gik på pension i 1996, plejede at sige til nye betjente: denne sag lærte mig, at vi aldrig skal acceptere tingene, som de ser ud til at være. Sandheden kan være skjult bag den mest almindelige væg og vente på, at nogen har modet til at lave det rigtige hul på det rigtige sted. Og således, 14 år efter deres forsvinding, hvilede Rivers-familien endelig i fred, og Cedar Falls lærte, at retfærdigheden, selv når den er forsinket, altid finder sin vej. Epilog. I de følgende år blev historien om Rivers-familien og pastor Henry Cardwell et vendepunkt for Cedar Falls. Samfundet lærte at se forbi facade og spørge de svære spørgsmål. Baptist Hope Church under ny ledelse implementerede gennemsigtighed i alle finansielle forhold og etablerede et mindelegat for Rivers-familien, der hjalp familier i nød. Marcus Silver skiftede til at arbejde med kommercielle bygninger, aldrig mere i kirker eller private hjem. Han bar altid mindet om den morgen med sig, men fandt trøst i, at hans handlinger havde bragt sandhed og retfærdighed til 4 uskyldige sjæle. Robert Johansson steg i graderne og blev senere politichef i Cedar Falls. Hans tilgang til efterforskning, der kombinerede metodisk detektivarbejde med medmenneskelig intuition, blev et eksempel for en hel generation af betjente. På Rivers-familiens grave blomstrer der stadig hvide roser hver forår, plantet af ukendte hænder fra samfundet. En stille påmindelse om, at kærlighed og minde overlever selv de mørkeste forbrydelser. Sandheden havde taget 14 år at komme frem, men da den endelig blev afsløret, bragte den ikke kun retfærdighed. Den bragte også healing til et samfund, der havde lært, at selv de mest betroede kan skjule de mørkeste hemmeligheder. Den gamle garage ved Baptist Hope Church blev omdannet til et samfundscenter, hvor familier mødes til positive aktiviteter. Hvor der engang var skjult ondskab, blomstrer nu håb og fællesskab. Et bevis på, at lys altid kan overvinde mørket, selv efter de længste skygger.